Hej Henrik. Lidt generel information om dig selv. Ja, jeg hedder Henrik. Jeg er 19 år gammel, og jeg går på Gymnastikhøjskolen i Aalborg. Er du klar til turen? Ja, det er. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Det er super fedt. Hvad er dine forventninger til turen? Det er ikke sådan rigtig med forventninger, om der er noget. Jeg tror bare, det bliver mega fedt det hele. Det er sådan, vi har ikke rigtig fået noget at vide sådan inden jo, hvad der skulle ske. Men nu sådan, det har været rart at få sat lidt ord på og lidt skemaer på, hvad der skal ske. Sådan, jeg glæder mig bare mega meget til at se det. Sådan, jeg har aldrig været ude for Europa, så det bliver mega nice. Det bliver godt. Har du rejst før? Ja. Jeg har været på Mallorca og Kreta, Gran Canaria, med sådan nogle danske familieferiesteder. Så har jeg været i Østrig på skitur. Så har jeg været i Italien i sommerferien. Mm. Yeah. Hvad ved du om Brasilien og Rio? De er gode til at spille fodbold, og de har en stor statue med Jesus stående nede i Rio de Janeiro. Og så ved jeg, at der har været en tegnefilm om det med nogle fugle. Det er pretty much vidst, inden jeg sådan begyndte på det her. Og så synes jeg bare, at det bliver sådan et mega fedt sted. Jeg ved, at det er ret fattigt. Sådan, det er meget opdelt. Det ved jeg ikke ret meget. Hvem skal du score på turen? Jeg skal score med det. Lære med det. Kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg hedder Silje, og jeg er 20 år gammel. Jeg fylder 21 den 27. september, som er om 4 dage. Og så går jeg på Gymnastikhøjskolen i Aalborg, hvor jeg danser. Har danselinjen. Ja. Er du klar til turen? Jeg er så klar. Kan jeg næsten slet ikke vente. Hvad er dine sådan, forventninger til turen? At vi får en rigtig god tur alle sammen og bliver rystet godt sammen, og ja, at det bliver en oplevelse for livet. Nu har vi jo lige hørt sådan lidt om turen, og hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig til at prøve at surfe, så jeg glæder mig til at komme ud i varmen, og til at bade, og til at se de forskellige ting. Statuen for eksempel. Har du rejst før? Ja, en del. Min mor er stewardesse, så jeg har været med på en del ture. Jeg var blandt andet i New York her i april. Så har jeg været på charterferie og sådan lidt af hvert. Så du har været rundt omkring? Ja. Hvad ved du om Brasilien og Rio? Jeg ved, at de har den statue der, Kristus-statuen. Ja, ellers ved jeg ikke så meget andet, end de holder OL i 2016. Hvem skal du score på turen? Nikolaj, tror jeg. Lærer Nikolaj. Kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, mitt navn er Sondre. Jeg er fra Norge, østkysten, fra en liten by som heter Haugesund. Jeg har turnet eller holdt på med troppsgymnastikk i 8 år. Ja, jeg har en storesøster og en lillebror, og går nå på Gymnastikkhøjskolen i Aalborg. Er du klar til turen? Ja, veldig klar til turen. Gleder meg til å ligge på stranden og være med kjekke folk. Hvad er dine forventninger til turen? Har ingen forventninger helt enda. Jeg tenker det kommer til å bli veldig gøy. Masse bading, forhåpentligvis. Nu har vi lige hørt lidt om turen her for lidt siden. Er der sådan nogle af tingene, du synes, der var mere spændende end andre? Ja, sånn, jeg hørte det var, hva heter det, en sånn hanggliding. Det hørtes veldig spennende ut, og jeg tror jeg kommer til å prøve det. Kanskje leie noe annet utstyr til surfing og ja, kitesurfing eller noe slikt. Har du rejst før? Ja, veldig mye. Hvor i Tyrkia og litt på Kanarieøyene, litt forskjellig. Så. Men aldri vært der, så det blir gøy. Hvad ved du om Brasilien og om Rio? Ikke mye. Nesten ingenting utenom det som vi allerede har fått beskjed om. Hvordan byen er og hvor du ikke skal gå. Hvem skal du score på turen? Litt usikker, men jeg tenkte læreren Mette. Forhåpentligvis. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jag heter Maria. Jag tränar gymnastik på Ollerup högskolan. Jag är 20 år och älskar att resa. Er du klar til turen? Det må jag säga.
ser frem imod det. Jeg glæder mig. Hvad er dine forventninger til turen? Att få lära känna den brasilianska kulturen och äta mycket god barbecue. Hvad glæder du dig mest til? Surfing. Jag har alltid velat surfat och har inte provat det än, så det ska bli jättekul. Har du rejst før? Det har jag. Inte så mycket, men lite grann. Så jag gläder mig till att resa nu. Hvad ved du om Brasilien og om Rio? Nästan inget. Så jag kommer nog lära mig mycket när jag är där. Hvem skal du score på turen? Det må nog bli Nikolaj, læreren. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Trine. Jeg er 21 år gammel. Jeg bor i Hessau. Det ligger på Fyn. Jeg kan godt lide at lave gymnastik. Derfor går jeg på Ollerup. Jeg bor stadig derhjemme. Er du klar til turen til Rio? Det er jeg. Jeg glæder mig! Hvad er dine forventninger? Jeg skal bare ned og have noget sol og blive lidt brun. Ja. Nu har vi jo lige hørt sådan lidt om, hvad der sker på turen. Hvad glæder du dig mest til? Det ved jeg ikke. Jeg glæder mig bare til det hele. Har du ude at rejse før? Nej, kun på studietur. Hvorhenne? Berlin. Rom. Ja, og så har jeg været i landet. Hvad ved du om Brasilien og Rio? Jeg kender kun Brasil, de der chokolade, når man spiser. Og så kender jeg kun til det værtshus, der hedder Rio, der ligger i Nybo. Ellers ikke noget. Hvem skal du score på turen? Det vil Jette.